Ja, mine herrer og damer, det et meget, meget kort tryllenummer. Til gengæld så tror jeg, at vi skal høre kort tryllenummer. Hvad siger jeg, hvor fanden gjorde han det? Snyd, formentlig. Så kender I det med den ude hund? Det er så fantastisk video. Jeg har et spilkort, det er mest mig. Som I vil kunne se. Så er bedre hele mig. Det er kort meget. Det er bedre end også rundt. Blot lige for at være sikker. Fordi inden det går i gang, så er det sådan set allerede skudt. Det sagde hun også. Det var vel hver eneste gang, gør hun ikke, Kasper? Skal vi se. Ta-da! Hvordan fanden gjorde han det? Ja, det er lige præcis. Jeg er meget klar. Jeg er meget klar.